Oh, Armory. No HP. Oh! Oh! Den jeg får en hel tid. Fornøjelse jo. Hvad? Jeg skal modtages. Wait, I saw him, did I? Jeg har 10 nades. What? Hold up, he actually blocked me and I died. Massa, massa. Okay, du sætter mig bare. Okay, godt spillet. Why wouldn't this guy? Lovely lump. She's down. Three down. Loot. Long dash. No, why did you? Ah, damn it. In the yellow. Jesus, fucking freak. It was Snowpo. Det var en ace, det er mig. Ja. Jeg tager, det er løgn. Hvad har du lavet? Hvad lavede du? Jeg løb ind og skød med alle sammen. Okay, jeg droner mod 90. Man kunne måske vide det. Hopper ind igen bathroom nu. 190 På vinduet eller hvad? Ja, han hænger vinduet. Nede i bunden, midt af bunden af vinduet. Han var alene, ham der. Han der kommer ned. LOL! Hvad var der egentlig pillers? På red stairs. Kan du komme op og få sindssygt? Der er stadig egentlig pillers. Kommer skam! Jeg kan drone dig her, AF prone, ja. Maestro spot er clear. Cocktail er clear, men ja.
Ja, mid, ja. Jeg skulle til at sige, jeg bliver nok bare på taget den her runde. Jeg har også lige overvejet at gå af dronen, så er jeg lidt... Nej, jeg skal ikke nogen pointe. Nå, infos... ...popcamps. Dane, de er nemlig nok, der sørger til mancam. Tycho, Tycho, der var... Åh, he's muted, fuck me. Han løb igen. Er der noget, der er over? No way. No way. Nice, gun job. Clip? What? My bad is. One is behind the A-bar. Main dog, okay. Giga dot. Main is clear. Long, to jungle. One dead. Danish, what are you pressing?